Helt ærligt, så ring dog til ham. Nej. Hvorfor ikke? Han gider sgu da ikke snakke med mig. Han gav dig sit nummer. Så er det jo nok, fordi han gerne vil have, at du ringer. Han kan sgu da ikke huske mig. Han kyssede dig. Tænk, hvis han er vildt ked af, at du ikke har ringet. Ring nu til ham. Hvis du ikke ringer til ham nu, så vil du måske ærge dig resten af dit liv. Ej, Katrine, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Okay, så gør jeg det. Nej, Katrine. Ej, giv mig den. Nej, her. Her, stop. Okay, stop. Stop. Jeg mener det. Okay, jeg gør det. Jeg gør det. Jeg gør det. Jeg lover det. Giv mig den. Giv mig den. Men hvad skal jeg sige? Spørg, om han ikke vil være kæreste med dig. Er du sindssyg? Så spørg, hvorfor han kysser dig. Ej. Ej, jeg kan ikke. Jo.